Goddag alle sammen. Velkommen til en lidt anderledes video. Jeg træner, jeg snakker normalt ikke, når jeg er oppe at træne. Jeg er ikke sej som Morten. Det, jeg snakker om denne video, det kommer til at køre lidt sådan, jeg snakker mellem sæt og sådan noget. Så bliver jeg filmet, filmet sættene. Jeg kommer til at snakke om det nye bænkpresprogram. I kan downloade gratis på min hjemmeside, som jeg skal til at følge nu. Flere detaljer kommer i næste klip. Det var tredje sæt ud af fire med 77% af min one rep max på 120. Det er allerførste træning i programmet, så vægten er ikke særlig høj. Jeg har gjort lavet 3x305. Det ser faktisk ret hårdt ud, og det føles også ret hårdt, men det er på grund af setupet er så uendeligt dårligt her. De har ikke en stationary bænk, som de har i fitness world, eller der hvor jeg normalt bænker. Så derfor føles det hårdt. Det er det ikke, og det skal det heller ikke være. Men det er allerførste træning i den her træningsblog. Som sagt, I kan finde programmet ind på min hjemmeside, som der ligger et link til i description. Jeg håber, I gør mig. Så må jeg måske læse der på skærmen. Står der Closer Grip Spoto Press. Programmet er lavet til min ven Lukas, som jeg nok kender. Det eneste forskel, der er på vores bænk. Samme stængepoint er det hele. Men han holder lidt bredere, end jeg gør, fordi han har et stærkere bryst. Jeg holder smallere, fordi jeg har stærkere triceps. Så i stedet for at lave Closer, så laver jeg en lidt smule wider. Så det eneste, jeg har bygget om på programmet for at tage ham, at når han skal lave Closer eller Close Grip, så laver jeg Wide Grip. I stedet for, da det er et weak point og mere fokus på min svage del af min bænk. Det gik ikke så meget mening for mig at lave close grip, der er allerede stærk i det. Der er gerne vil styrke de dele af min bænk, jeg er svag i. Så jeg laver lidt smule wider grip. Nu laver vi 2x6 første sæt med 65% af one rep max, så det er 77,5. Jeg har så sat 78,5 på, da det er 78. Der gik lidt smule op, men det er ikke så tungt heller igen. Starter træningsblokken. Det føles meget godt. Godt. Så kort sagt, nu er jeg færdig med træningen, står lige og laver noget hyggeligt læg. Jeg starter på programmet, og som sagt tidligere var det lavet til Lukas og havde lavet den en lille smule om. Der kommer en masse videoer som den her. Jeg ved godt, den ikke har været særlig lang, og vi gør, den er meget anderledes end de videoer, jeg normalt laver. Men jeg tænker, det er både nemt for mig at lave dem. De tager meget kort tid at lave, men jeg kan lave dem mens jeg tager træning. Sådan bare løbende. Jeg vil prøve at se, om jeg kan få en ud, man kan sige, per uge. Så der kommer i alt 8 videoer af den her slags. Så man kan sige, bænkprogram uge 1 kommer så en video fra den uge, hvor jeg kører begge træningerne, eller de tre træninger, for der er nogle uger, hvor der er tre træninger, hvor jeg så viser hele træningen, forklarer, hvad jeg laver, hvorfor jeg laver. Jeg tænker, det kunne være en meget god idé, da der er nogen, der måske ikke kender alle øvelserne, som football style, spoto press og sådan nogle andre ting. Så bad idea. Så alle dem, der vælger at hoppe med på programmet, eller bare har lyst til at prøve nogle andre øvelser, kan få lov til at gøre det. I dag vil jeg lige hurtigt forklare, hvorfor spoto press er en rigtig god idé. For mig for eksempel, ligesom jeg forklarer i introduktionen til programmet, da Lukas han har sticking point fra halvdelen op. Det betyder, at hvis han ligger ned, og han har taget stangen op i lige hænder, i sin startposition, han sænker ned til brystet, han får den halvt op, meget meget nemt, men så står han stille derfra. Så fra det stykke her, og så helt op til fuld lockout, har han svært ved at få pressen. Og det er der, han har svært ved at fuldføre rippen. Så spoto press er en god idé at lave, da du kun øver den, man kan sige, del af øvelsen. Det er meget svært at gå super tungt på øvelsen, da det skal være meget fokuseret, og man skal ned i en statisk position.
sådan cirka 10 cm over brystet. Men hvis man har sticking point ligesom Lukas og jeg, så er det en god idé at lave. Og sådan tænker jeg, at jeg vil forklare nogle af øvelserne løbet af ugerne. Og for eksempel i dag, nu fik jeg ikke lige filmet det, med et enkelt sæt af 10 tap and go comp style. Hvorfor det med, da det normalt ikke er meget under, da det ikke er meget over 6 reps, man kører, når man kører styrke. Og det faktisk er med hypotrofi, men det kommer i de næste videoer. Så stay tuned, skriv en kommentar, hvis I godt kan lide den her kind of style i forhold til videoer, om vi godt vil have mere. Så mange tak for at med. Hop in, walk out, pipe up, clock out, new wrist, watch out, little bitch that's a knockout. Hop in, walk out, pipe up, clock out, new wrist, watch out, little bitch that's a knockout. Hop in, walk out, pipe up, clock out, new wrist, watch out, little bitch that's a knockout.